Hvem der er vores yndlingsspiller nu? Jeg har faktisk ikke nogen. Jeg vil sige mig selv. Min yndlingsspiller nu er Steven Gerrard fra Liverpool. Ham synes jeg. Jeg har nok mest Daniel Agger. Men det er nok, fordi jeg kan se mig lidt selv i, det, i ham. Vi spiller næsten samme position. Hvor gamle vi var, da vi startede med at spille fodbold? Jeg var 6 år gammel. Det var jeg også. Og jeg var også 6. Jeg var 13 år, blev jeg udtaget til SU. Og der sad jeg på banen. Så var der ikke noget skade. Så var der U17, så kom jeg kun på STU, og så var der en skade på landsholdet, og så kom jeg med der. Og så røg jeg af, og så kom jeg lige med. Så det har været sådan en lille rusplantur, men det gælder bare om at kæmpe og have det rigtig sjovt med at spille fodbold. Og jeg er lidt på samme måde, synes jeg, at jeg altid har haft det helt sjovt. Okay. Hvem er du mest til? Vi var bedst. Okay. Hej, jeg er Bea.
Okay, fint. Jørgen, Jørgen er angreb. Vi sammen! Kom med den!